Hold op. Stabil kugle. Sorry. Hvis jeg giver noget dækning, så snart du løber forbi mig, så giver jeg dækning til. Yes, er I klar? 3, 2, 1, go! Op! Kan du komme derind? Jeg er klar over, at vi skal løbe. Jeg er helt med om. Jeg kan jo gøre. Klar? Stop.
af min skoven her. Lad os komme. Okay.